Nordmændene har danset sig til 4 etappesejre i årets Tour de France. Alle danser sejrsmarsche! Men synge... La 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 la! Det kan vores norske naboer ikke. Dagens top 3 ser derfor nærmere på de tre bedste danske tursange. På tredjepladsen finder vi Jesper Skibby i skøn duet med kunstneren Diva. Eller det er der i hvert fald en duet. Turen er ubehageligt hård, men den bliver altså ikke lettere med dette storbrusende pigebarn i ørerne. En enerverende tredjeplads til Diva og Skibby. Andenpladsen er ren vestjysk kærlighed til Bjarne Riis fra Tørfisk. Mere musikalsk nydelse. Mere sangmæssig finesse. Vi ligger på langs og ser Tour de France, så får vi den noget for licens. Men kun nok til andenpladsen på denne top 3. Førstepladsen er nemlig dugfrisk og leveres af Brian, Nicky og Nicky. En flok danske fans klædt ud som Vandborg og Sørensen leverer lidt godt til øregangene. Og så har de en dukke af Chris Anker Sørensen som go-go-girl. Det er simpelthen så mærkeligt, at det kun kan give førstepladsen på dagens top 3. Med andre ord, take it away, boys. Ja, altså, så tror jeg, vi skal stoppe. Du skal have en maske på.